Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Sorel. Her har vi fat på en super fed vinterstøvle, lavet i den her flotte grå farve, og så er der lige kontrasten til med den neongule snørebånd, og der er også neongul rundt hernede ved foden. Super flot. Lige snør op, nem at komme i, dejlig varm forret hele vejen ned. Der er også membran i, så den er vandtæt. Sålen her er god tyk, god profil under, så man står ordentligt fast, og så er den samtidig blød og fleksibel at gå i. Den indvendige sål kan tages ud, og det er altså en dejlig tyk blød sål. Skal jeg lige prøve at få fat i den her, så man kan se, hvor en god sål man har at gå på. Den er altså god tyk og giver godt efter, og der er også en lille svangstøtte i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.